Billedet hedder Les Tres Riz Harris, malet af Paul og Jeanne de Lambrou, 1412 til 1416. Størrelsen er 22,5 gange 13,6. På billedet står der foran mennesker på heste og 2 små hunde, og bagved en masse andre fine mennesker. Det er aften. I baggrunden er der en stor skov, og man kan se toppen af et slot. Toppen af billedet ser man stjernetegnet Vædderen og Tvilling for at vise, at det er malet til maj måned. Okay. Der er tegnet en trekant-komposition. Billedet er delt i 2 med en vandret linje øverst. Vi har gjort det samtidig, jo. Ja. På billedet ser vi en mand, der står. Alle mennesker er lige oplyst. Der er ikke nogen klar lyskilde. Der er brugt lidt mørke farver, og det blå går lidt igen. Den spektrale farve er den blå. Okay, navnet på billedet er erindringsbestændighed. Det er malet af Salvador Dali i 1931. Størrelsen på billedet er 24 x 33 cm. Og det har plads på The Museum of Modern Art i New York. På billedet ser vi fire uger. En figur, som blandt andet ligner et øre, et øje og en næse i midten af hele billedet. Et træ, som vokser på et bord, sådan ude i venstre side. I baggrunden kan vi se et bjerg, som flyder ud i vandet, og en mørkeblå himmel. Der er en diagonal linje, som går langs bordet og op igennem uret, og den giver en dybde i billedet. Så er der horisontlinjen, som går langs jorden, og linjen ved træet, som går op igennem træet og skaber en balance i billedet med den lodrette linje.